der hedder Kolja Dahlin. Fægter i fægteklubben Trekanten på Østerbro. Og jeg har fægtet mange år på det danske landshold. Jeg hedder Mette Tremørk. Jeg er cheftræner her i fægteklubben Trekanten på Østerbro. Jeg er også ansvarlig for seniorfloratlandsholdet. Det vi ser i lektionen, som Kolja og jeg udfører, det er, at Kolja, som står til venstre i hvid jakke, han starter med at lave et angreb. Bagefter følger han op med et modangreb, der er på vej frem. Og til sidst så ser vi en klassisk situation, hvor jeg presser ham og laver et angreb, og han laver en parade og reposterer i ryggen. Og når man reposterer, så betyder det at ramme, efter man er pareret. Det er meget typisk for fægtning, at man blander det offensive, det defensive og det kontraoffensive meget med hinanden hele tiden.